Det her riskorn indeholder 100.000 millioner milliarder atomer. I hvert fald, hvis man stoler på videnskaben. Men hvordan ved videnskaben overhovedet, at alting består af atomer? Og kan man, hold nu fast, tage et billede, der viser et enkelt atom? Det vil jeg helt ægte gerne blive lidt klogere på, og derfor så besøger jeg en Nobelprisvinder i kemi, og jeg sender min ven fysikeren Martin ud på en mission, jeg faktisk ikke rigtig tror på, at han kan løse. Herinde, der er nogle af Danmarks klogeste mennesker, når det kommer til atomer, til fysik og til kemi, så jeg tror, det er et godt sted at blive lidt klogere. Og jeg har faktisk fået en aftale med en gut derinde, der har fået den mest ikoniske nørdepris, der findes. Mit navn er Morten Mildal, jeg er professor på Københavns Universitet. Jeg vandt Nobelprisen i 2022 i kemi. Helt grundlæggende, hvad er et atom? Atomerne, som vi skal beskrive dem, der er det jo små byggesten, som kan sættes sammen. De har det godt ved at sidde sammen, lidt ligesom Lego-klodser, der siger smak, og så har de det fint med at sidde sammen. Ideen om atomer er faktisk meget gammel. Ordet atom stammer fra oldgræsk, og det betyder bogstaveligt talt udeleligt. I det gamle Grækenland, der troede man, at alting i verden var lavet af fire elementer. Jord, luft, vand og ild. Men en gut ved navn Demokrit var ikke helt enig. Hans idé er, at hvis du tog et æble og blev ved med at dele det i halv, og så i halv, og så i halv, så ville du til sidst ende med et stykke, der var så lille, at du ikke ville kunne dele det mere. Hans idé om atomet opstod på den her måde. Der var bare et problem. Det var fuldstændig umuligt for ham at bevise hans idé, fordi man kunne ikke rigtig se de enkelte atomer. Og nu hvor jeg tænker over det, så har jeg faktisk heller aldrig nogensinde set et enkelt atom. Jeg har bare fået at vide, at alting består af dem. Så jeg sender lige min egen græske filosof, fysikeren Martin, ud for at se, om han kan gøre det umulige. Tag et billede af et enkelt atom. Ej, mener du det, Lasse? For at tage et billede af et atom, skal jeg først finde et atom. Men ja, det er nok lidt urealistisk at prøve at finde et atom med et forstørrelsesglas. Men hvad så med et mikroskop? Kan man se atomer med et mikroskop? Er det muligt, eller er atomerne simpelthen for små? Altså, et atom, det er nede i picometer. Picometer er der ikke rigtig nogen, der forstår. Jeg vil gerne prøve at vise det til dig. Lad os starte med dig. Du er måske 1,8 meter høj, du går i 8. klasse, du hedder Emma eller Lukas. 1000 gange mindre end dig, der har vi riskornet. Det er cirka 5 mm langt og 2 mm bredt. Zoomer vi så 100 gange ind, så kommer vi ind til noget af det mindste øjet, det kan se. Nemlig tykkelsen på et hår, som er cirka 50 mikrometer tykt. Det er cirka samme størrelse som nogle af de største celler, f.eks. en ægcelle. Men lad os lige zoome 100 gange længere ind. Nu kan vi se bakterier, såsom den berygtede E. coli-bakterie, og den er cirka 1000 nanometer bred. Altså 1000 gange mindre end et riskorn. Og vi finder også noget andet i den her størrelse, nemlig synligt lys. Lys kan nemlig ses som en bølge, der er cirka 500 nanometer bred. Altså cirka halvdelen af størrelsen af en E. coli-bakterie. Og derfor kan man godt bruge lys til at se bakterier. Men lad os lige zoome endnu længere ind. Og ved 2 nanometer, der finder vi opskriften på liv, altså DNA-strengen. Alt levende har nemlig DNA, og lige præcis i den her DNA-streng, der gemmer sig opskriften på netop dig. Store fødder, lyst hår, lang næse. Men vi skal zoome endnu længere ind for at finde atomerne. Vi skal faktisk zoome 100 gange mere ind. Det her, det er et oxygenatom, 60 picometer bredt. Men det er altså hele atomets bredde, helt ud til de yderste skaller af elektroner. Hvis vi skal ind til kernen af atomet, skal vi zoome 1000 gange mere ind. Vi skal helt ind til 2-3 femtometer for at finde kernen af atomet. Altså atomerne er helt afsindig vanvittigt små. Og her kommer vi til det problem, Martin stod på. Martin forsøger at se et atom med et mikroskop. Men et mikroskop er afhængig af lys. Alting vi kan se er afhængig af lys. Og når lyset rammer et øje, jamen, så kan din hjerne registrere det. Men lysets bølger er 10.000 gange større end atomet. Og derfor kan du ikke bruge lyset til at se de enkelte atomer. Altså det svarer lidt til at bruge en gravmaskine til at samle et sandkorn op med. Det kan man ikke. Så hvis man skal tage et billede af et enkelt atom, skal man bruge noget meget præcist udstyr. Og det virker til, at Martin er på vej til et sted, der faktisk har den slags. Nej, hvor er det vildt. Så her der har du mikroskopet. Så det er 4 meter højt, og det er puttet ind i en kasse for at beskytte det mod støj fra de ydre omgivelser. Så det her er et elektronmikroskop. Okay, så hvordan virker det? Det virker ligesom et optisk mikroskop, men i stedet for lys, så har vi en elektronkanon på toppen. Og i stedet for glaslinser, så er alle de grå segmenter af magnetiske linser. Det er specielt designet til at tæt gå til grænsen af den fysiske opløsning, man kan få. Så du synes, det er faktisk det bedste af dem alle sammen? Ja. Prøv, altså, vi får lov at se det bedste mikroskop i verden. Altså, hvis det her ikke fortjener en subscribe til vores YouTube-kanal, så ved jeg ikke, hvad der fortjener en subscribe. What? Det er jo for sindssygt. Og mens Martin han savler over mikroskopernes svar på en Maserati, så vil jeg gerne have at vide, hvordan et atom det egentlig ser ud. Og jeg har i hvert fald set et tegnet før, og vi skal huske, alle atomer er forskellige, men Morten Mildal, han tager dem lige fra en ende af. Vi starter med det mest simple. Det er jo brintatomet, så er det sådan en cirkulær sky,
en lille bitte atomkerne inde i midten. Så den næste, det er en, hvor vi har to positive inde i kernen. Og så bygger vi videre ud fra det. Så altså, hvis vi skulle tage et billede af et atom, ville vi så kunne se den her form for struktur her? Nej, det her det er ikke strukturen, som det faktisk ser ud. Det er bare Bohrs oprindelige beskrivelse af, hvordan elektronerne er distribueret i de her skaller. Vent. Det vil sige, at atomerne ikke ser sådan ud, som vi har lært at tegne dem. Altså, tegningen er ikke ægte. Atomer ser faktisk mere sådan her ud, som Morten tegner her. Men der er alligevel en god grund til, at vi tegner atomerne på den måde. For netop hvordan elektronerne fordeler sig i skallerne ud fra kernen, er grobund for hele kemiens bibel. Det periodiske system. Det periodiske system er en tabel, der opdeler de forskellige atomer, altså grundstoffer, baseret på, hvor mange skaller der er, og hvor mange elektroner der er i den yderste skal. Men da man opfandt det periodiske system, havde man slet ikke opdaget alle de atomer, vi kender i dag. Og derfor var det altså et system fuld af huller, som man godt vidste var der, og som måske kunne udfyldes senere. Og det er faktisk en ret vigtig pointe i videnskab. En teori er nemlig først en rigtig god teori, når man kan bruge den til at forudsige fremtidens observationer. Man kalder det prædiktabilitet og reproducerbarhed, for selvom der manglede at blive udfyldt en masse grundstoffer rundt omkring, så kunne det fortælle forskerne, hvordan de skulle lede. Og derfor gik der fuldstændig guldfeber i kemiens verden, hvor alle mulige kemikere de var i kapløb om at finde de manglende grundstoffer. Og hvis jeg skulle have en chance for at på en eller anden måde tage et billede af et enkelt atom, så ville det sandsynligvis være platin eller guld eller palladium eller sådan noget. Altså, jeg kan måske få et billede med hjem af et guldatom. Yes. Så nu har vi på vores prøve her indsat krystaller af guld. Mm. Så nu prøven inden, og så kommer billedet. Så lukker vi mikroskopet, ja. Og så går vi ud i operatørrummet, og så tager vi billeder. Okay. Sindssygt. Det her, det er simpelthen et guldatom. Det er korrekt. Et enkelt guldatom i guldkrystallen. Nej, hvor er det vildt. Så hvordan er det, at vi ved, at vores atommodel den er korrekt? Jamen, det ved vi, fordi den er så konsistent, som den er. Kemikere over hele verden, millioner af kemikere, arbejder i virkeligheden med det samme, nemlig kigge på de her atomer, hvordan de opfører sig, og alle observerer det samme. Ideen om atomerne, den er bundsolid. Det eneste, jeg mangler, det er bare at se et billede af et atom. Jeg har det, Lasse! Jeg har det her! Jeg har det her! Det kommer her! Billedet af atomet! Har du flere spørgsmål, vi skal undersøge og prøve at lave nogle videoer om, så skriv dem ned i kommentarfeltet. Tak fordi du så med. Husk at abonnere, og der er alt det der. Vi ses.